siden tidernes morgen har mennesket søgt efter det perfekte. Det perfekte menneske. Den perfekte opfindelse. Og selvfølgelig, den perfekte måde at åbne champagne på. Som det altid er i historiens gang, er det de små ting, der gør forskellen. Det var da denne unge, naive mand valgte at tage sin daværende kæreste med til en fest, at man for første gang så samspil mellem to fantastiske ting. Champagnepropper og klunker. Dette førte til en farlig leg venner iblandt, og det er traditionen tro ved denne nytårsfejring, at det hele løber af stablen. Ladies and gentlemen, spænd sikkerhedsselen. Let the games begin.